både sjovt, og samtidig er det også vemodigt. Hvordan har du det egentlig med, at skolen den lukker i dag? Jamen, jeg har det rigtig fint. Altså, børnene er klar til det. Det var en hård beslutning, da det var, den blev truffet. Men børnene er klar til det, så vi vil gerne gøre lidt ekstra. Og så se på dem. De er glade. Hvor længe har du selv været på skolen? Jeg har været her i omkring 3 år nu, og har haft både børnehaveklassen, og så har jeg været dagleder det sidste års tid. Hvordan vil du karakterisere den her skole her, Mark? Som en fantastisk bysamfund, og en stor fejl af politikerne at lukke den. Men den er accepteret, og forældrene har accepteret det, og børnene er klar.